Hvordan synes du det ser ud? Ser det godt ud? Ja. Så, nu er færdig. Thank you.
Det var. Tak for det. Det var flot. Ja, det var sgu da så. Det er en dygtig datter, du har. Nå, hvad siger du så? Hvordan var det? Cool. 8,5 minutter. Ja. Det var flot. Det var kraftedeme noget, der rykkede. Ja. Men nu skal jeg lige